Sonja har været meget sammen med modefotografen Signe Vilstrup for at lære, hvordan er det egentlig, når man rejser enormt meget rundt, når man rejser to gange om ugen for eksempel. De modeshoots, vi ser i filmen, det er virkelige modeshoots. Elle for eksempel i Frankrig. Og så har vi fået lov at koble os på den, og så når vi skulle lave vores scener, så har vi bare taget Signe Vilstrup ud og sat Sonja Richter ind. Så hele virkeligheden omkring det har jo været utrolig vigtig og har været et vigtigt element i Sonjas arbejde.